Knud, er det rigtigt, at du sælger natur i naturens rige? Ja, det er rigtigt. Man starter noget op her i Skjern, Ringkøben Kommune, som har kørt i andre kommuner, hvor man laver striber på 3, 6 eller 9 meter spredte. Og det eneste landmanden skal, det er at aflevere jorden pløjet, så kommer der en maskinstation og sår det. Og det er for at lave variation i landskabet. Det er så til alt vildt og... Det er simpelthen til både fuglevildt og harer og bier og råvildt. Der er en blanding, som vi har kørt med nu her i 2 år, som virker helt fantastisk. Og der har været lavet forsøg med de her frøblandinger, og der kommer den her fint ud af det med mange insekter i, og det er det der med fugle. Uden insekter, så er der ingen fugle. Og vi så jo i den her uge her, at Dof, de kom med nogle tal for, hvad der var forsvundet med fugle inden for de sidste 30 år. Og det er ret bekymrende, og det skyldes jo meget de her EU-regler med monotoner afgrøder. Der kommer så en maskinstation og så det der? Ja, der kommer en maskinstation og så det midt i maj måned. Og alt efter, hvordan vejrforholdene er, det er klart, det skal være så lidt og dur. Jamen, det er det sådan, at skal landmanden så betale for de frø, der bliver sået? Nej, ja, landmanden betaler maskinstationen for arbejde 1200 kroner for at få lavet de 800 meter. Og de 800 meter, de må laves på 2-3 forskellige lokaliteter. Så. Hvem betaler frøene så? Vi er så heldige, at de her kommuner, de har afsat nogle penge til det åbne landskab, ligeledes til skovene, til vandløb. Så der er et budget, som de kan bevilge penge til det her. Det har de været flinke at gøre både i, ja, faktisk i alle vestjyske kommuner. Så man kan sige, det er bare at komme forbi jeres stand og så få mere natur, ja, ude på markerne så? Det er kun et spørgsmål om at få sig malt til ved den maskinstation, der står for arbejdet, og her der er det en maskinstation, hvor han hedder, og jo væk, han hedder Lars Christian Reik her i Nå. Han står for det i Ringkøben Skjern Kommune, og der er et telefonnummer her, eller der er både en mailadresse, som man kan melde sig til på. Men det lyder som en rigtig god idé med mere natur, det her, i naturens rige. Det er i hvert fald det rigtige sted, så, og når man kører det her naturens rige, der er det med at lave det sådan, at biodiversiteten og mangfoldigheden, den er størst mulig.